så han siger A, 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 D, D igen i takt. D, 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 A, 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 D. Tværfløjte, fordi jeg synes, det var sjovt at spille på. Er det svært at spille på sådan en tværfløjte? Nej. Hvad har du lært i løbet af de 3 år, I har været i gang? Jeg har lært meget om noder og om musikalfabetet og at spille det instrument, jeg spiller nu. Det startede med, at vi fik et nyt fag, der hed mere musik. Og så var det, hvor vi lærte om noder og musikalfabet. Og så i 3. klasse kunne vi nu spille det musik. Det er instrument, jeg spiller nu. Jeg spiller på klarinet, fordi jeg kan bare godt lide lyden, og jeg kan rigtig godt lide at spille på klarinet. Jamen, da vi startede i 3. klasse med at vælge instrument, jeg er helt klart blevet bedre nu. Og jeg synes, det er mere sjovt nu. Jeg har fået meget ud af det. Jeg har jo lært at spille klarinet. Så har jeg lært om noder. Jeg har lært nodealfabetet. Og det har bare været sjovt. I starten der øvede jeg mere, end jeg gør nu. Det er ikke fordi, jeg øver helt vildt nu. Super godt! Er du super god? Super!